Hej, jeg er blevet spurgt, om jeg vil lave en video med hammertær og øvelser til dem. Det vil jeg rigtig, rigtig gerne, og tak for spørgsmålet. Hammertær, der er det vigtigt, at vi arbejder med fleksibiliteten i vores fod. Det er også vigtigt, at vi får arbejdet med vores muskler heroppe i underbenene. Da hvis du kan gøre sådan her og bevæge tæerne, kan du mærke, at du bruger nogle muskler heroppe. De muskler bliver næste video. I dag bliver det primært fodens fleksibilitet. De øvelser, jeg har valgt at tage med i dag, jeg har valgt at gøre dem på en stol, på grund af både balance og også for at gøre noget andet end til bare stol. Så det ene du kan gøre, det er at ombukke tæerne og sætte dem godt ned i gulvet. Du må godt bruge lidt vægt. Du må gerne køre ud over alle tæer. Sørg for, at de er strakte. Ellers må du lige sætte dem og hive dem tilbage, så du får strukket dem ud. Og helt ud over lille tåen også. Helt ud over de mindste tæer. Og tilbage igen. Kør lidt frem og tilbage. Og læg vægten godt ind over den enkelte. Du kan trække den længere tilbage. Og igen. Med vægten. Og her tilbage. Og her, når du presser ned, så kan det godt gøre lidt ondt. Det er okay, det må godt lige bide lidt. Det er godt på den lange bane. Så kan du krølle tæerne sammen. Og det er igen godt at komme ud over alle tæerne. Frem og tilbage. Og når du kommer herud, og når du kommer herind, så vil du også kunne mærke, at det hiver lidt op i benet. Det er okay, det må du gerne. Jo længere tilbage du lægger foden, jo højere op i ledforbindelserne kommer du. Så nu er jeg også sådan næsten midt på foden og trækker ned. Og her skubber jeg både ned, og jeg skubber frem. Hvis du ser min fod, kan du se, at den går både nedad og fremad. Og jeg kan tage den endnu mere ned. Det er okay, og her kan jeg også vippe ud over begge sider. Jeg har taget bolden med, fordi her imellem knoglerne, der er bolden genial. Så du kan sætte bolden på, og så kan du dreje. Sæt bolden på og dreje, på og dreje, hele vejen over foden. Og du må gerne bruge længere tid på det, end jeg gør. Her foran, vip tæerne tilbage. Sæt bolden lige her på, og dreje den. Og du må gerne give dig god tid helt oppe, hvor fodballerne går over i tæerne. Og hele vejen op langs foden. Og når du så kan rejse dig igen, så kan du sætte fodballen i gulvet. Træk tæerne lige ud over fodballen, så de bliver lange. Og så giver du dem nogle stræk den vej der. Sætter fodballen i. Gør tæerne lange. Og når du så rejser dig op, så sætter du hele foden i. Og rejser dig. Nu vil jeg ikke rejse mig helt, for så ryger jeg ud af skærmen. Men jeg håber, du kan bruge det her til noget. Og den næste video lægger jeg op senere. Hej.